Hej, det er YouTube. Jeg er lige vågnet. Og i dag der skal jeg ikke lave så meget, men vise jer hvad det er. Jeg laver på sådan en lørdag og fortæller jer lidt om det. Og ja. Men godmorgen til jer. For det første vågner jeg op til 2 timer klokken 13. Jeg skal så gøre lidt reservere til pinse. Nej, pinse. Jeg mener fodboldstævne i dag klokken 7 i aften, og bagefter skal vi på den kinesiske restaurant. Men så det andet jeg også skal lave, det ved jeg ikke. Måske spille noget GTA 5. Men se jer. Ses.